Vi har om statistik, og vi vil starte med at give nogle generelle definitioner på observationssættets størrelse, typetal og middelværdi. Observationssættets størrelse, det er bare alle hyppighederne, der bliver lagt sammen. Typetallet, det er den værdi, der forekommer hyppigst, hvis vi for eksempel har værdierne 2, 4, 4, 5, 6, så er det 4, der er typetallet i den her sammenhæng, da det er det, som forekommer flest gange. Middelværdien er et gennemsnit af alle observationerne i observationssættet. Når man finder middelværdien af et datasæt, svarer det til at finde gennemsnittet af tallene. Middelværdien er for grupperede observationer anderledes defineret end for ugrupperede observationer. Da de grupperede observationer er inddelt i intervaller, kender man oftest ikke de enkelte observationer. Derfor tager man udgangspunkt i det midterste interval. Formlerne for ikke-grupperede og grupperede observationer lyder sådan. For ikke-grupperede alle hyppigheder lagt sammen, divideret med antal observationer. Og formlen for grupperet er alle hyppigheder ganget med det midterste tal af hvert interval divideret med observationssættets størrelse. Og som vi kan se i det grupperede på skærmen, så kan vi se, at intervallet går fra 1 til 5, og fra 5 til 10, og fra 10 til 15. Og det vil altså sige, at det grupperer, så det er alt, de observationer, der er mellem de to. Altså for eksempel 10 og 15. Og ikke grupperet vil det bare sige, at det er på selve tallet. Observationerne på selve tallet. Hvad fortæller frekvensen og den kumulerede frekvens, og hvordan beregnes disse? Ved frekvensen ser man på, hvor stor en procentdel der ligger i hvert interval. Og ved den kumulerede frekvens lægger man alle frekvenserne sammen. Ved ikke-grupperet observationssæt beregner man frekvensen ved at sige hyppighed divideret med observationssættets størrelse ganget med 100. Den kumulerede frekvens findes ved at lægge observationerne sammen med alle observationerne under den valgte observation, divideret med observationssættets størrelse og til sidst ganget med 100. En nem måde at aflæse den kumulerede frekvens og frekvensen på er ved at lave en frekvenstabel i Maple. Og frekvensen af observationerne i procent og den kumulerede frekvens af de samme observationer, men lagt sammen. Så man kan se, at den første observation er den samme, og så kan man se, at den nummer 2 frekvens og den første frekvens sammenlagt af den anden kumulerede frekvens. I et pindediagram er hyppighederne placeret på y-aksen og observationerne på x-aksen. Det viser det samme som en normaltabel. Ja, i modsætning til et pindediagram, hvor pindediagram det viser ikke-grupperede observationer, så her et histogram, der viser det grupperede observationer. Histogrammer det bruges til at vise grupperede observationssæt, hvor observationerne er inddelt i intervaller. I et histogram er det arealet i søjlerne, man kigger på, da arealerne viser procent. Hver søjle repræsenterer et interval med værdier fra en given observation, og arealet af søjlen fortæller frekvens af dette interval. Y-aksen betyder ikke noget i et histogram, men det er x-aksen, man skal kigge på. Man tegner et trappediagram ud for sin kumulerede frekvens på y-aksen og sine observationer på x-aksen, og man kan kun lave et trappediagram til ikke-grupperet observationssæt. En sumkurve viser den kumulerede frekvens på y-aksen og den undersøgte observation på x-aksen. Man bruger en sumkurve til at finde kvartilsættet. Vil man for eksempel gerne finde medianen, skal man gå op ad y-aksen indtil man rammer 50%, og derefter aflæse, hvad der står på x-aksen. Vil man aflæse første kvartil, finder man 25% på y-aksen og tjekker derefter x-aksen. Og hvis man vil finde tredje kvartil, finder man 75% på y-aksen og tjekker derefter x-aksen. Sumkurve bruges også i forbindelse med grupperede observationssæt. Man kan med et boksplot vise mindsteværdien, størsteværdien samt kvartilsættet. Første kvartil illustrerer, hvor mange observationer der forekommer inden for 25% af observationerne.
Andet kvartil, som hedder medianen, viser hvor mange observationer der forekommer inden for 50%. Tredje kvartil viser hvor mange observationer der forekommer inden for 75%. Et boksplot giver altså et grafisk overblik over datasættet. Man kan også sætte to boksplot over for hinanden for at kunne danne sig et bedre overblik over observationerne. Hvad betyder antallet af adspurgte i en statistisk undersøgelse? Antallet af adspurgte for en statistisk undersøgelse har betydning for undersøgelsens evidens. Jo flere der er med, jo mere omfattende er undersøgelsen. Antallet af adspurgte har selvfølgelig også indflydelse på observationssættets størrelse.